Mange af de kvinder kommer herop, som er almindelige kvinder, altså med karriere, og de ser hverken smukke eller det. De er altså meget almindelige kvinder, ikke? Mange af dem har ikke en kæreste, fordi deres krav er for høje. Og når kravene er for høje, så er det fordi, man er bange for at blive såret, man er bange for at blive skuffet og afvist, hvad ved jeg. Så i højere krav man har, er man bange for nærhed. På et tidspunkt, ud af en anden kontekst, vi snakker om noget helt andet ved bordet, og så siger Karl Marr. Må jeg få lov at sætte, hvem du kan være kæreste med? Ja. Altså, han skal være klog. Ja. Yes. Endelig en mand, der forstår mig. Han skal være filosofisk. Ja. Og jeg vil skyde på, at han skal være omkring 55. Så fik du en nedsmeltning igen. Se, altså, og du snakker så meget om det der med alderen, og så er det din første reaktion. 55! Jeg har helt klart begyndt at tænke over nogle af de ting, Karl Marr han sagde til mig. Jeg kan mærke, at jeg sveder lidt mellem ballerne igen. Jeg skal lige vende mig til det. Jeg kender mange på 55, der er meget velholdet. Der er mange skønne. Jamen det er da sikkert. Det var da bare tallet, der lige overrumplede mig for fanden. Altså, hvis du har noget stabilitet i dit liv, ikke? Og en klog mand. Ja. Og en klog, altså, mænd bliver først voksne, de over 40. Ja. Jamen, du har sikkert ret. Det er virkelig ubehageligt at høre. Jeg var så ja på alt, hvad han sagde, indtil han ramte 55. Så fik jeg hjertet på Barbis igen. Det havde du rigtig godt af. Ja, det havde jeg faktisk. Og der er det jo altid godt at sidde ved Pernille Højmark, fordi hvis man ikke vidste, hvor godt er man, så er hun jo altid lige parat til en turisthjem. Du sidder og prøver over, du synes, det er svært at være blevet ældre, og du er blevet usynlig og sådan noget. Samtidig så er du i chok over tanken om, at selv skulle have en lidt ældre mand. Ja. Det synes jeg, der egentlig er ret så tankevækkende. Ja, men det var da fuldstændig ret. Men hans krav til det udseende af fælder, hvad vi er, det er altså meget langt nede, ikke? Ja. De har jo ikke op i, at røven nu den størrelse, og den størrelse, og nu en del der, og en del der. Altså, det er jo ikke noget, de går op i som 55-årige. Det er jo fucking ligegyldigt, mand. Det er rigtigt. Altså, selvfølgelig skal jeg jo ikke have en, som ikke kan hamle op med mine styrker. Men det skal jo også være en, der kan favne mig som den kvinde, jeg er. Og det er der måske noget med alder, jeg burde tjekke lidt mere. Og erfaring. Og den anden side også, ikke mindst. Ikke mindst. Det har været så befriende, at Karl Marr er en anden end ham her. Ja, jeg synes, det har været så fantastisk at opleve, at han ikke bare er træls og jamen, han rent faktisk er terapeut, og han har masser af mennesker i behandling, og det har han jo kun og haft så længe, hvis han rent faktisk har, altså hvis folk får noget ud af det, ellers så dør det som noget terapi jo, ikke? Men han er også dygtig. Han var dygtig, ja, altså det var interessant. Gå til ham, Bjørn. Det er jo fuldstændig samme tal som for 4 år siden.